Jeg hedder Vinnie Appelgaard og er formand for Sir Hatton Passer i Horsens. Vi stiftede foreningen i maj måned 1991. Hvordan fik I ideen til at starte? Jamen det var, at vi var nogen, der gik med hatte, og så var der Gurli Strandlev, som havde en hattebutik. Så det var Gurli og hendes søster og jeg og et par stykker mere, som jo godt kunne lide at gå med hat, som var enige om, at vi ville starte en hatteklub. Og så var vi usikre på, hvad hatteklubben skulle hedde, og så foreslog jeg, at den skulle hedde, så hatten passer. Vi lavede nogle hatterevyer, og vi lavede nogle forskellige ting, som jo netop kunne belyse, altså, hvordan det var at gå med hat. Vi har to formål med at gå med hat. Det ene det er byens forskønnelse, og det andet det er hattens fremme. Vi mødes 6 gange om året. Og det er sådan, at alle er velkommen til at være medlem af hatteklubben. Den event, I afholder i øjeblikket, der kan jeg se, at der er én mand med. Ja, der skulle faktisk have været flere mænd med. Normalt er det faktisk, at det er få mænd, der er med. Og hvorfor, det ved jeg så ikke. Tak skal du have. Velbekomme. Billedet i telefonen fra sidste gang. Er det rigtigt? Jeg har en overraskelse til dig. Du er omgivet af 4. Ja, og jeg siger, hvor jeg er klar. Med store halve. Træ nærmere. Jo, tak. Velkommen til Rødhuset i Horsens. Jo, tak. Velkommen til Rødhuset i Horsens. Ja, velkommen. Ja, vi har været der igen. Velkommen til Rødhuset. Tusind tak. Fantastisk. Tak for hjælpen igen. Det er så herligt. Er du klar om 5 år? Ja, jeg er altid klar til jer. Det er mere spørgsmål efter i dag, om I er klar til mig. Kan du følge dig ned, borgmester? Ja. Vi skal have et billede. Jeg tager en stol. Og jeg er sikker på, at I har en god dag. Jeg skal bare citere, og det vil jeg gerne sige, som I efterlører dybe spor inde i mit hoved. Det skal I bare vide. Og det kommer vi lige tilbage til. Og mange af jer har sagt, om jeg har lyst til at tage et billede med jer. Jeg kan bare sige, ja, det har jeg. Mange af jer har sagt, om jeg kommer igen om 5 år. Ja, det gør jeg. Om jeg er valgt eller ej. Jeg overvejer, men nu ikke. Men grund til, at I siger det, at det er en god idé, at I får taget et billede, inden jeg er færdig med min tale, at jeg også i dag har en del af min tale, som kan gøre, at I ikke ønsker at se mig igen om 5 år.
Men jeg tror, I er så festlige, at I godt kan holde til hele min tale. I Horsens, der elsker vi, og jeg gæster, vi elsker at være sammen. Vi har ualmindelig mange forskellige store og små festivaler. Vi elsker at have gæster og byde folk indenfor. Og ligesom sige til dem, her i Horsens, der er der plads og rum til alle. I ser skønne ud. Elegant. Smuk. Til grænsen til det pigerne. Ja, der var nogen, der lige sådan tænkte, skal jeg have en tid med ham? Pas nu på. Pas nu på, blev det sagt her. Jeg ved det ikke seriøst. Det er et fantastisk billede at se jer gå igennem vores by. Og I har, på 5 år siden efterladt, meget dybe spor. Jeg ved ikke, om I nogen af jer har det sådan, at ting, der gør en glad, måske er det også nogle gange varmt indvendigt. Det billede, når man så møder det et eller andet sted i sit liv, eller det gør man mange gange, så får man så en god fornemmelse i kroppen. Der kan være mange forskellige situationer, som man mindes ved at se et eller andet billede, som giver den her dejlige fornemmelse i kroppen af glæde og begejstring. For mig så vil det være mit allerførste kys med Kille Mino. Det var mest mig, der kysser. Jeg husker det, fordi jeg sagde det i træk, der hvor jeg stadig bor i dag, og hver gang jeg går forbi det træk, så tænker jeg på noget glæde og får lige den der, de der 10 sekunder, så dejlige begejstring. Det kunne være måske den dag, man lige som børn eller børnebørn. Man mindes nogle situationer, som gør, at man bliver glad. Og lige siden jeg mødte jer på 5 år siden, så har I været i min bil. Og jeg tænker på, at hver eneste gang, jeg hører en tut fra Rigtover musik. Og jeg hører stadig CD, så jeg køber bilen CD afslutter i. Den ene sang, det er Kald det kærlighed. Med Lars Lindholm. Mange af jer kender den. Og den anden er lidt mere, og det er der, hvor jeg måske lige skal citere med det samme. At det ikke så meget det, der er ordene i sangen, bortset fra omkvædet, som gør, at jeg tænker på jer. Og ligegyldigt, hvor dårligt mit møde har været, eller konen har været sur, eller jeg kan give den at stryge min skjorter, eller noget andet, så når jeg hører den sang, så tænker jeg på jer lige præcis på omkvædet. Og nu vil jeg spille 1 minut og 17 sekunder af en sang. Og hvis I har lyst til at synge med på omkvædet, så er I velkommen. Og hvis ikke, så er det også ok. Og hvis nogen af jer får tullet i tæt, vælg dem og bagefter, så er det også ok. Husk, det er omkvædet. Så nu ved I det. Den dybeste hemmelighed om både det første kys, men også om, at jeg hører de to sange i bil, og tænker på jer. Og tak for det, og tak fordi I er, som I er. Og jeg håber snart at se jer igen i Horsens. Og jeg håber, at I er skabt på det. Tak for ordet. Det er
Ja, det er det, jeg har. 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 Ja, det er det, jeg har.